Se, den her med søgeøvelse, hvor at hunden skal søge en godbid og komme tilbage, hvad enten man laver det som godbidstræ eller en almindelig ud at søge en godbid på græs. Det jeg godt vil fortælle om i den her video, det er, hvad er det egentlig, det for eksempel kan hjælpe en hund som Ludvig med. Fordi Ludvig, han er en hund, som har været meget impulsstyret. Det, hvad enten det er fugle eller dufte eller andre ting, så reagerer han på det, han ligesom sanser. Så sådan en søgeøvelse, det der sker for hunden, når den sådan skal søge en godbid sådan inde i hundens hjerne, det er, at den bliver tvunget til, for at kunne løse opgaven med at søge godbiden og rent faktisk at finde den, så når hunden tager næsen hen over jorden eller græsset eller ved træet, så vil den få en masse indtryk, altså duftindtryk. Og for at finde for eksempel nu det her pølse, så skal Ludvig sortere de indtryk.